Det er en god aflevering. Lille Lys får den med her med Josebi. Åh, så er der straffe. Der er straffespark. Ja, nemlig straffe. Det er et godt træk, han får taget sig. Lille Lys. Josebi, om han kan tænde. Øj, han har taget den simpelthen. Det er en god anden. Det er imponerende. Courtois kan finde nogen inde i feltet. Vira. Kan han godt. Rassler, han er højbenet. Øj, så kommer det langs jorden. Morbrotten meget skærende ryge ind i hans små fuser, når han kommer og takler. Øj, og så får vi det! Hvad sker der der? Det er en E-Superliga sæson 1-afslutning, det der. Ja, Lala holder sin modspiller væk. Det er faktisk meget godt. Så kommer Zlatan her ud. Lige midt på målet. Straffe igen! Det kan han slet ikke forstå, Hagqvist. Anden gang mister Lille Lys. Får en lille håndtudrækning her. Så rødt den anden side. Ja, den her gang fik han den endelig i kassen. Han har haft bolden i 10-15 minutter nu. Det, så er der plads. Der kommer det! Der var plads! Det er så et voldsomt godt mål. Det kan være før hver kamp. Ronaldo! Så ud af ingenting på hjørnespark. Du sagde til mig i går, at du ikke var så bekymret på vegne af dit hold. Nu har I tabt tre kampe i streg. Hvad så efter i dag? Så Vejle, det er de hold, man sådan på papiret godt kan tåle at tabe til, så jeg er stadig positiv og tror på det.